Som om I kommer ind i video. Jeg har været til Christianfest. I dag, som I kan se, vil jeg have drengt generelt se flere. Fordi jeg vil se den i min Christianfest-video, som jeg giver et link op. Derop. Hvis I kan se den, så kommer jeg eller dinge derop. Men, ja. Men i dag skal jeg vise nogle billeder. Men jeg burde ikke komme ind og grunde ind. Det er ikke sådan et ev over. I kan se, jeg også har fået et bedrag. Men det er ikke, ja, men det er også ved første gang, der var jeg lyst til. Men jeg kan godt se det alligevel. Se. Den er fedt ind, og så er jeg svinhæster ind. Ikke. Men. Bare. Jeg vil have en video bare for at vise jer nogle af minderne. Og det der dat. Så. Nogle af for de andre for at kaste den også med. Håber på, at det er okay. Men. Vennerne kommer om lidt, men jeg vil lige sige noget først. Det skal også, der kommer snart en forestilleste af dem der. Og det. Og den der ungdomsfest, du kommer op samme dag som den her. Selvom det var i går. Men. Yes. Men jeg skal også snart jæve en forestilleste af den der. Søndag. Men jeg har bare fået en ny renegeret på program, så jeg kan ikke gøre de der pine, de der røde pine, fordi det var ikke noget, jeg sendte jo med noget for at varme dem på. Så jeg kan ikke gøre det mere, så jeg skal lige tænke om. Jeg har heller ikke forgået det, bare der er så mange vigtige ting. Men nu tror jeg, for godt det, for nu der er vinterfag. Jeg tror, der er vinterfag på os alle sammen nu. Det er spændende og hyggeligt. Fik dem så længe. Og for der er så kun det andet ved på i værst, men okay. Men, ja, jeg har den her dragt på, og så mine ører og mine haner, de her dat, er inde på den her, gider jeg give dem på. Men, ja, nu kommer binderne, og der er kun binder. Værsgod.